Hej, kære lytter. Der kommer lige en lille servicemeddelelse her før dagens afsnit. Det er nemlig sådan, at vi i dag læser spillefilmen Lisa, men undervejs der gik det op for os, at det blev et rigtig langt afsnit. Så derfor så har vi besluttet os for at hakke det over i to. Så det vil sige, at første halvdel kommer i dag, og så kommer næste halvdel af, eller anden halvdel af Lisa på næste mandag. Det er bare lige sådan, fordi vi snakker lidt som om, at det er bare et enkelt afsnit, og det er det egentlig også, men vi har bare valgt at hakke det over i to. Ja. I med? Vi er glade. Lad os komme i gang. Goddag og velkommen til Spil af Film, en oplæsningspodcast med dine værter Jan Warborg Hansen og... Jannik Dahl Pedersen. Yes. I Spil af Film, der læser vi manuser, fanfiction og noveller, som vi finder på nettet, eller som folk sender os. I dag er der nogen, der har sendt os et manus til en spillefilm. Ja. Og ikke nok med det, så er det faktisk for første gang nogensinde noget, som allerede er realiseret. Ja. Så man kan den se online gratis. Ja. Og Jannik og jeg har ikke set selve filmen. Og jeg har set nogle klip fra den. Ja, ja, og jeg har også set traileren. Ja, ja. Den hedder Lisa. Ja. Og vi håber, at I vil følge med i vores manus, inden I vil se filmen, men I kan selvfølgelig se den. Den ligger inde på en YouTube-kanal, der hedder Comedy Alt Kan Ske. Der ligger den inde, og vi smider selvfølgelig et link ned i beskrivelsen, så man kan gå ind og se den. Jeg har faktisk fået lov til at fortælle, hvem det er, der har skrevet den. Ja. Det er en, der hedder Peter, som har psfilm.dk og laver forskellige ting. Ja. Så ham kan man booke, hvis man skal lave reklamefilm og sådan noget blandt andet. Og han har så også lavet spillefilm, og er faktisk i gang med en ny en. Okay. Og vi har så fået lov til at læse manuset til hans første spillefilm, som er den her. Ja. Lisa. Lisa. Og altså, ved du, hvad den handler om? Har du en idé om det? Er en, det er en komedie, der handler om en kvinde og hendes kærlighedsliv. Okay. Eller nynne. Okay. Jamen, jeg tror, den er sådan lidt nynneinspireret. I hvert fald, når man ser traileren, så har man lidt en idé om... Nynnes dagbog. Ja, så har man lidt en idé om, at det er lidt hen. Jeg har altid følt, at Nynnes dagbog, som den jo hed, var lidt en Bridget Jones' diary kopi. Ja. Er jeg den eneste, der har det sådan? Nej, det tror jeg ikke. Okay. Sådan har jeg det. Altså, jeg synes virkelig, det har været sådan... Et kopi af en kopi. Ja, jeg ved ikke, altså det er jo ikke, fordi jeg har noget mod Mille Dinesen. Nej. Overhovedet. Nej. Jeg synes faktisk, hun er ret god. Og Serita. Ja. Hun er ikke så god i de her fine SDK-reklamer. Nej, altså jeg kan godt lide Mille Dinesen, men jeg kan ikke lide, hvad folk bruger Mille Dinesen til. Nej. Fordi... Sådan tror jeg selv, Mille Dinesen har det. Ja. Fordi det er ligesom om, at hun er den eneste, der kan være sådan lidt skrab i munden. Ja. Og hun har sådan nogle mandeskjorter på. Ja. Kan hun ryge cigaretter i min serie? Ja. Ja, det kan hun godt. Ja, det kan hun godt. Ja, men det... Men tror du, at det har været en kopi? Fordi de udkom sådan nærmest samtidig. Nej, Bridget Jones er jo en... Altså, Nynnes dagbog, selve bøgerne, er vist nok også ret gamle. Okay. Bridget Jones, tror jeg, er endnu ældre end det. Det kan være, vi skulle læse dem. Det kunne være sjovt. Faktisk. Nynnes dagbog? Ja. Ja, det kunne vi faktisk se for meget sjovt. Der løber vi måske ind i noget, at der skal vi nok lige spørge først. Ja, ja. Der skal vi spørge Nynne. Ja, vi plejer jo ikke at spørge først. Ja, jeg ved ikke, hvem der har skrevet Nynnes dagbog. Nej. Nynne? Måske. Måske. Det er jo, som I så kan høre, et ret typisk manus. Ja, så på en måde, så er det jo det er nemlig lang tid siden, fordi vi har kørt meget af de her noveller og fanfiction og sådan noget. Så jeg er faktisk en lille smule excited omkring, at vi skal til at i gang med at læse. Og så også, fordi det er en spillefilm. Så I skal nok forberede på, at det bliver et langt afsnit. Så måske allerede nu, hvis I tænker, at vi kan lige hapse den her inden aftensmaden, så forestil jer, at det bliver sådan hen over de næste tre aftener, I skal høre det. Ja, det kommer an på, hvornår I skal spise i hvert fald. Ja, præcis. Men skal vi ikke bare gå i gang med Lisa? Altså, jeg har lidt svært ved at komme med et bud omkring, hvad den handler om. Lisa, det er jo sådan en karaktertype, vil jeg sige, at en Lisa er en fri fugl. Sådan lidt nutids hippie-agtig. Ja. Kender du nogen Lisa'er? Nej. Det gør jeg faktisk ikke. Jeg kender en. Det er faktisk hun er faktisk præcis sådan, som jeg har beskrevet. Det er faktisk lidt undskyld, underligt. Hvis du hører med Lisa, og ikke er enig. Lisa. Jeg tror ikke, jeg kender nogen, der hedder Lisa. Hvis jeg gør, så beklager jeg meget, at jeg ikke kan huske, præcis. At du findes. Jeg forestiller mig, at det er sådan en lidt... en Lisa er sådan en glad for livet person. Ja, det er ret godt navn til sådan noget. Ja, ja præcis. Det passer. Altså, det er lidt andet... Altså, en bolette ville være noget andet. Ja, præcis. Det ville være mere sådan en bager. En Karen, det er sådan en, der har et rengøringsfirma, der går helt vildt dårligt. Ja. Fordi hun er irriterende. Clean Karen. Ja. Nå,
Nå, lad os komme i gang med Lisa. Ja, jeg vil gerne lige komme med en lille undskyldning. Jeg har været syg de sidste par dage, så hvis jeg lyder sådan altså meget sådan ligesom om jeg har stoppet i næsen, det gør jeg sådan generelt, men i dag ekstra meget, så er det fordi jeg har været lidt syg. Jeg har sovet 15 timer i nat, så det er fint. Det er ikke fordi du har drikket øl. Jeg har været drikket øl. Så vi er sådan nogenlunde godt kørende på base level. Yes. Jeg tænker, at jeg tager regi. Ja. Og så kan jeg se, at jeg tænker, at hovedkarakteren hedder Lisa, ud fra hvad der er her på første side. Ja. Så det er jo nok dig. Okay. Så du er Lisa. Er Lisa. Ja. Og så er jeg Lisas mor, tænker jeg også, kan jeg se her på første side. Og så ellers så fordeler vi det jo som altid. Ja, så efterhånden, som vi kører. Selvfølgelig. Yes. Så er vi klar til Lisa. Første scene. Eksteriør, dag, gade, intro. Lisa går på gaden og kigger på butikker. Det er sjovt, allerede første gang, så udtaler jeg navnet forkert. Lisa går på gaden og kigger på butikker. Der er par på gaden, og Lisa skæver blikket til dem i hendes savn til selv at være i denne situation med en kæreste. Nå, så der er forskellige par. Der er flere par. Ja, der er flere par, ja. Ja, det er derfor, der står, der er par på gaden. Ja. Hun er single and ready to mingle. Yes, det er hun. Interiør, dag, supermarked, intro. Ser hende i et supermarked, hvor hun står og skal til at tage appelsiner ned i en pose. Hun får øje på en mand, og de flytter med øjnene. Der går koks i det, og appelsinerne falder ned på gulvet, og jo mere hun forsøger at holde dem tilbage, jo flere triller. Når hun næsten har styr på situationen, kigger hun efter manden, men han er væk. Derefter triller appelsinerne af der igen, og hun skynder sig væk, imens man ser i en total, at der vælter en masse på gulvet. Ja. Hun er en lorte. Det siger allerede noget om Lisa. Det er, at hun er kvalitetsbevidst. Hun vælger en rigtig appelsin. Appelsiner findes jo oftest i net. Ja. Allerede. Hvor det ligesom er gjort sådan, at de ikke triller ud over det hele. Ja. Det er måske mere noget, man har gjort i supermarkedet, for at de ikke skulle trille ud over det. Man kan jo også købe enkelte appelsiner. Så det er måske sådan et sted, hvor at det er sådan lidt upscale, hvor appelsinerne de ligger sådan enkeltvis lidt lækkert, lidt hyggeligt. Noget. Gør de det i Irma? Det ved jeg ikke. Jeg har også en idé, at man godt kan købe løse appelsiner, men at det er dem, der ikke er så gode. Er det dem, der ikke er så gode? Ja. Altså, de ligger sådan sammen med æblerne, og altså dem, der ikke er økologiske æbler. De økologiske æbler, de ligger sådan indpakket. Nå, og så, jeg troede faktisk, det ligger det løs væk. Fordi det var sådan, når de økologiske, så er det bare taget dem på træet. Og så. Men det er faktisk rigtigt. Men det er jo faktisk også, det er en helt anden snak. Ja. Men emballage har faktisk ikke så stort et CO2-aftryk, som mange tror. Nå. Så derfor så er det faktisk nogle gange bedre at putte ting i emballage, end at lade være. Jamen, det vil altså, jeg da gøre. Det er ikke fordi, at det er mere økologisk, fordi det ikke er emballage. Det var bare lige en lille. Yes, så scene 3. Interiørdag, gade, intro. Gade, der er indenfor. Ja. Interiørdag, gade. Intro. Nå, intro. Nej, men den er interiør. Nå, det er interiør. Ja, okay. Ja. Yes. Ser Lisa cykle med sine indkøbsposer. Stiller cyklen fra sig, og hun kigger over på et par, som kommer gående, der kigger på hende. Åh, ja. Ja. Okay, så det er sådan lidt montageagtigt. Ja, det er det. Jeg tror, lige nu der er vi overbevist om, at Lisa, hun er en... hun har brug for en kæreste. Hun er bundleder lige nu. Ja. Præcis. Godt, nu sker der mærker på alle appelsinerne. Interiørdag, Lisas lejlighed. Lisa sidder foran sin computer og kigger på et dating-site. Vores antagelse var korrekt. Ja. Kigger på en kikset type, og det er lidt håbløst det hele. Lisas mor ringer. Lisas mor. Hej, Lisa, vi er alt vel derhjemme. Lisa. Hej, mor. Lisa virker lidt fjern og fraværende, mens hun kigger på dating-sitet. Ja, okay. Nå, der kommer sådan små recit-ting ind ja, i midten. Ja, dem tager jeg. Også. Ja. Ja. De der løb ind i tidligere afsnit, der blev sådan lidt rodet. Ja, præcis. Det er nemlig det. Har du det godt? Du virker træt. Husker du nu at tage de ginseng-tabletter, som jeg lagde på dit køkkenbord? Ja. Det er vigtigt, at du tager to af gangen. Der er også så meget virus i luften, og det er godt, at du har noget at stå imod med. Ja, mor. Det er også længe siden, du har været over at spise. Du ser så tynd og bleg ud for tiden. Skal vi ikke snart lave den middagsaftale? Nu får du vel noget at spise. Det er vigtigt med masser af frugt. Ja, og nødder. Husk at spise nødder. Jeg har læst i Femina, at det er rigtig godt for huden. Og Solvej, ja, du kender jo Solvej, nede fra nummer 14. Hun er sådan en detoxkur. Hun er på sådan en detoxkur. Det virker smadret spændende. Nå, men jeg skal komme forbi med noget tørret frugt til dig. Jo, mor, vi må finde ud af noget med, at jeg kommer over til middag snart. Jeg smutter nu. Der er lige kommet noget op. Lisa bliver afbrudt. Lisas mor. Forresten har jeg sat noget rødbedesmoothie til dig i køleskabet. Det er godt for dig. Og for dit hud. Okay, mor, vi ses. Lisa klapper skærmen ned og sukker.
Snakker du med en på Skype? Computer. Det er ikke fordi de. Okay. Ja, det er ikke fordi at de snakkede på Skype. Skype, nej. Okay, godt. Interviewdag. Må jeg lige sige noget? Ja. Det er meget tydeligt, at Lisa, hun fortryder, at hun har givet mor, sin mor nøgle til lejligheden. Ja. Altså, jeg stillede noget rødsmål, og hun sagde, ja, mor. Moren er allerede stærk karakter, men jeg ved lige præcis, hun er super sådan påtrængende. Ja, præcis. Ja, det er det. Og snakker. Men altså, hun er jo også, hun har jo fat i en lang ende. Det er jo rigtigt, alt det, hun siger. Ja. Det er jo ikke fordi, at det. Men det er også lidt noget, som jeg tror, Lisa godt ved. Ja, præcis. Jeg tror også, hun er lidt ligeglad. Jeg forestiller mig, Lisa, hun er sådan en flot pige. Ja. Interiørdag, Lisas arbejde. Lisa sidder over for Claudia, som er Lisas gode arbejdskollega og veninde. Claudia. Det er dig. Okay. Har der været gang i den i weekenden? Lisa. Du ved godt, jeg elsker den. Tja, den har ikke stået på så meget, bortset fra middag med dronningen og så et pitstop på Bali. Ja, ellers stod den bare på hjemmehygge. Hvad med dig? Jo, Esben og jeg havde aftalt, at vi skulle ud og spise brunch i går. Men tror du, han huskede det? Jeg tog hjem til ham og fandt ham med de største tømmermænd. Og når jeg, som han sagde, drengene kom lige forbi til et par øller i går. Han er sgu en drengerøv. Man skulle tro, han stadig var 18. Burde du ikke snart indse dette? Jo, men helt ærligt. Grøndal, som er deres chef, kommer gående og stiller sig op bagved Claudia. Han kendetegnes altid med en kaffekop i hånden, og er den meget rolige, men arrogante type. Hvad tror du så, det første er, han spørger mig om? Hvad tror du? Lisa forsøger at lave øjne til, at chefen står bag hende og kigger på Claudia. Kan jeg ikke få en sutter? Siger han. Hvad tror han, det er? Hvor uschammerende kan man have lov til at være? I øvrigt må det snart være min tur. Claudia fanger Lisas øjne og kigger tilbage på chefen, som står helt op af hende. Grøndal. Jeg er helt enig med, at det må være din tur. Claudia. Hvad mener du? Claudia bliver helt forfjamsket og vælter et glas vand. Det skal jeg sige dig. Jeg er lidt i tvivl om, det her er en arbejdsplads eller en kaffeklub. Claudia kigger på det kaffekrus, som Grøndal har i hånden. Kaffeklub? Jeg mener arbejdsplads, selvfølgelig. Grøndal. Skulle vi så ikke se, om vi lige kan stramme ballerne en smule mere, og så få lavet det arbejde færdigt, som jeg venter på? Ja, selvfølgelig. Du får analyserapporten ind på dit bord her til formiddag. Nu er det jo sådan, at jeg skal bruge den analyse, så jeg må stille dig et spørgsmål, som jeg ikke selv kan finde svar på. Hvad skal jeg så lave hele formiddagen? Det er sjovt. Det er fedt, at chefen han er sådan, han har kun én ting. Sådan, han har ikke en liste over ting, han kan kaste over. Han har kun. Han har det næste ting. Ja. Det er fedt, jeg skal bruge den her. Hvad skal jeg så lave hele formiddagen? Birgitte dukker op med en rapport, som hun har lavet færdig. Birgitte er den typiske fitterøv og gør alt for plisechef. Det er dig, Jan. Er det mig? Okay. Undskyld, jeg lige afbryder, men den analyse for Mørk og Kær er færdig til dig nu. Selv om du først skulle have den næste uge, så brugte jeg mine aftener på at gøre den færdig. Birgitte kigger på Claudia. Tak, Birgitte. Dig kan man altid regne med. Grøndal kigger på Claudia. Det er samme fejl. Ja. Sådan, der kan man altid regne med. Ja. Så stiger over på en anden. Birgitte nejer og skynder sig videre. Claudia. Men jeg mener, at den naturligvis er klar til gennemlæsning meget snart. Som altså om lidt? Ja, jo da. Claudia er lidt for fjamsket. Grøndal forlader deres pladser og går videre og tager fat i en medarbejder. Hej Mikkel! Jeg kan forstå, at du mente, at din søndag var vigtigere derhjemme med dine børn, i stedet for at få tingene færdigt her. Hvordan mener du selv, du varetager dine disponeringer? Du har vel en kone, som kan passe børnene? Min kone er meget syg, og derfor måtte jeg være alene med børnene i denne weekend. Nu smitter kræft jo ikke, så børnene kan vel være sammen med deres mormor alligevel. Kan de ikke? Lisa og Claudia kigger på hinanden. Lisa. Jeg skal nok hjælpe dig med den rapport, så vi kan lukke munden på ham. Jeg hader altså Birgitte, siger Claudia. Uha, det var den første sådan rigtige scene. Ja, nu smitter kræft jo ikke. Det er ret sjovt. Det er voldsomt, men det er ret sjovt. Det er voldsomt sagt at være sådan. Så kan han vel være sammen med mormor alligevel. Ja. Så må hun både passe børnene og mormor. Hvad hedder det? Jeg er lidt i tvivl om, hvad de laver. Altså, hvad deres job er. Ja. Det er tydeligvis ikke så vigtigt, Jan. Nej, men de skal analyse. Det er noget med nogle analyseting. Ja, de skal analysere nogle ting. Det kan være, det bliver forklaret senere. Ja. Men det er meget sådan kontoragtigt, uden at være noget.
Altså sådan, det er beskrevet meget sådan, det kunne være hvad som man får ikke at vide, hvad det er, så det kan være hvad som helst, men samtidig så, fordi man ikke rigtig får at vide, hvad det er, så ved man ikke, så føler man ikke rigtigt, det er noget. Ja. Eller sådan, mørk og kære, mig, at man kunne, gå ind på nettet, så kunne man finde sådan en loop af sådan office background, ja, noise, ja, ja. Og så putte det på den scene, ja. Så ville det være helt perfekt. Ja, præcis. Eksteriørdag uden for café. Lisa samler kræfter til at gå ind til hendes date, som hun har mødt på nettet. Det er sjovt, fordi man kan man godt... Jamen, det kan man godt. Hun retter lige lidt på håret i en bilrude, som genspejler på hende. Heldigt. Ja, den følger hende. Hvad som ligner en parkeret bil, men der sidder en ældre mand derinde. Hun har noget i næsen og piller uden at ane, der sidder en mand og kigger på hende. Hun retter lige på sin bagdel, da hendes trusser driller. Så skal hun da ret på trusserne. Ja, ja. Hun er helt ret på sin røv. Skal ikke ligge der efter for trussernes... Det er jo en verden, jeg ikke rigtig kan sætte mig ind i. Jeg har jo kun boxershorts. Ja. Jeg ved ikke, hvordan en trusse driller. Altså, bruger du tights eller boxershorts? Der er forskel. Tights er det vel. Altså, dem, som er sådan lidt, der sidder til. Ja, ja, præcis. Ja, som ikke er underbukser, men sidder til. Fordi men nu så har jeg også nogen, der ikke sidder ordentligt til. Man var 12 ja. Med Bart Simpson på, som var lavet silke. Ja, ja, præcis. Som var forfærdelig. Jeg havde faktisk ikke med Bart Simpson. Det havde jeg også, derfor jeg siger det. Ja. Men jeg ved ikke, hvordan de der trusser, de driller. Lisa går ind på caféen og kigger efter hendes date. Interiørdag café. Der kommer en fedladen mand over til hende. Claus. Hej, Lisa. Hej, kender jeg dig? Jeg er Claus, din date. Lisa kigger op og ned af Claus. Du er ikke lige helt, som jeg havde forventet, set ud fra de billeder, du har på din profil. Nå ja, de er nok nogle år gamle, men jeg er jo stadig den samme af sind. Jamen, du var jo lyshåret på billederne. Ja, ja. Det var måske lige snede sig et billede ind af min kammerat, men jeg havde ikke lige andre. Skal vi gå hen og sætte os? Lisa puster lidt ud og sukker, imens de er på vej over til et bord, for hun er nederen. Ja. Okay. Altså, det er selvfølgelig også fejt gjort af ham. Men giv ham det er fejt, men han er jo tydeligvis et kæmpe stort problem med hans selvtillid. Altså prøv nu lige at være bare en lille smule relax i taxi. Giv ham det er jo fordi, han er en fed idiot samtidig med. Det er kun fordi, han er okay, syg. Men der er ikke mere Claus. Det er fedladen, det er bare fordi, han er syg. Ja. Ja, bare fordi han... Det var fedladen, det er et mega fedt ord, fordi det er sådan noget, man kun bruger i Olsenbanden. Ja, fedladen. Altså, hvad er forskellen på fed og fedladen? Det er, at man kan egentlig godt være... Man kan egentlig godt være altså, sådan fed, uden at man ser klam ud. Ja, det er det. Men jeg tror, jeg vil beskrive mig selv som fedladen. At jeg er sådan lidt rundt i det, men jeg er ikke tyk. Ja, det er måske rigtig nok. Ja. Men jeg synes, det er ærgerligt, at Claus han bare bliver skrevet af, fordi at han er lidt fedladet. Og så er han løjet. Ja, og så er han bare den klammeste idiot i verden, ifølge det her manus. Fuck ham, man. Interiørdag Lisas arbejde. Claudia kommer hen til deres skrivebord, hvor Lisa allerede er fuld gang med dagens arbejde. Hvad det så ender? Ja. Hvad det så ender? Claudia, hvordan gik det? Hvad mener du? Ja, med din date, sgu. Gud. Kan vi ikke bare tale om noget andet? Nå, var det så slemt? Lisbeth kommer hen til Claudia og Lisa. Lisbeth. Er I klar til jeres årlige medarbejdersamtale? Pis. Er det i dag? Jeg har ikke forberedt mig på en skid. Nu er... Nej, det er Lisa. Nej, det er Lisa. Det er ikke Miki. Nu er Grøndal jo heller ikke kendt for at være forhandlingsvillig eller omstillingsparat. Så må ikke du klare den? Lisa griner. Grøndal kigger ud fra et mødelokale og kalder roligt på Claudia. Claudia! Ud fra mødelokalet kommer Mikkel, som har store svedpletter på sin skjorte, og det får Claudia til at blive nervøs. Go get him, girl. Lisa smiler. Claudia. Fuck. Claudia rejser sig og går hen mod Grøndal. Skal du også ind til Grøndal i dag? Nej, jeg har først fået æren en anden dag. En anden dag? Er du frisk på en kaffe latte efter job? Nej, ellers tak. Jeg håber lige, så hun er en tilbagevendende karakter. Nej, ellers tak. Jeg skal hjem til de gamle og spise. Min mor kan godt være sådan lidt, du ved. Trosset! Er alle mødre ikke det? Min mor er helt unik. Okay. Jeg tror, at når Lisa hun siger, nej, jeg har fået æren en anden dag, så er det fordi, det er ikke noget, vi vender tilbage til. Ja. Det er ikke noget på onsdag. Nej, præcis. For så er der ikke nogen, det kunne godt have været en ramme for men noget. Men det er en underlig ting at sige. Ja. Jeg har fået æren en anden dag. Ja. Men hvornår? En anden dag. Men bare en anden dag. Jeg ved ikke, hvad vi laver. Du ved bare, jeg skal rapportere noget. Interiørdag fitnesscenter. Ser Lisa komme ind...
Det er ikke for at være en fed idiot, men, der, men man kan godt bare skrive, Lisa kommer ind i fitnesscenteret. Ja, eller man ser. Ja, ja. Man kan ikke bare skrive, ser Lisa komme ind. Nej, men det er, fordi man skulle, det er også fordi manus, det er sådan lidt manus-teknisk, men det er bare bedst, hvis man ikke... Altså, man ser det jo altid. Ja, ja, præcis. Ja, det er altså, fordi det er en film. Ja, ja, præcis. Man kan bare sige, Lisa kommer ind i fitnesscenteret. Ja, ja. Fordi det ser man ligesom, fordi ja, en del af... Ja, præcis. Hun går hen til skranken, hvor der står et medarbejder. Kan jeg stadig nå at komme med på Jonas' hold kl. 16? Fitnessmedarbejder. Som nok er en kvinde. Det skulle der stadig være mulighed for. Lad mig lige se, hvor mange tilmeldte der er. Den er okay, men de starter om lidt. Lisa far er afsted til omklædningsrummet. Interviewdag i fitnesscenter. Ser Lisa på et træningshold, og hun har lidt svært ved at falde i rytmen. Lisas træner får øje på hende og gør hende lidt pinligt berørt. Jonas, it's you. Er det mig? Ja. Lisa, step up! Der skal mere tempo på! Lisa synes ikke, det er sjovt, og forsøger langsomt at bevæge sig bag gruppen som træner. Kom så, Pia! 1, 2, 1, 2, højre! Kom så! Hvad fanden laver de? Jeg ved, body pump. højre, står de og hopper. Nej, jeg tror, de laver knæløft. Nå, ja, selvfølgelig, ja. Interiørdag, fitnesscenter. Lisa sætter sig op på en motionscykel. Der kommer en mand over ved siden af hende og sætter sig på en cykel ved siden af. Ikke en motioncykel, bare en... Han er mindre cykel. Han cykler væk. Wow, den sidder ikke fast. De begge cykler derudad, og mand på træningscykel. Hej der. Hej. Lisa er lidt ubekvem, fordi hun synes, det er hårdt og så videre. Det er god. Ja. Lisa forsøger at oppe sig og gøre sig til, fordi hun er presset, men gerne vil tage sig godt ud. Manden er ikke så påvirket og cykler derudad, uden de store problemer. Lisa vil give sig og knokler til hun er ved at brække sig. Omsider stiger manden af og forlader lokalet. Lisa sikrer sig, at han ikke kigger og kaster sig ned på gulvet og er næsten død af kvæstelse. Åh, oh, okay. Det er meget sjovt, at han også har den der sådan, åh, oh, ja, ja. Ligesom ja. Om, at han bare har det fedt. Ja. Så med det samme, hun er væk sådan. Det var hisse, hun er død af kvæstelse. Ja, sådan, hun er død af kvæstelse. Fået indre blødninger. Ja. Interiør. Nå, nej, undskyld, det er mig, der... Det er mig, der fucker op. Jeg troede, det var Lisa, der gik. Nej. Det er nå, ham, der går. Nå, og så kaster okay. hun sig om. Nå, men jeg troede, det var sådan en hel, der gik. Og så at det, nå, det ville andet havde også været sjovere. Det ville have været sjovere. Ja, ja, præcis. Men det her er også fint. Ja. Interiør aften hos Lisas forældre. Lisa, hendes mor og far, lillebror og kæreste sidder op på lønt. Okay, så de er fire. Lillebror. Og lillebrorens kæreste. Ikke? Jo. Men det er skrevet på en måde, det er hvor det ligesom mors, er Lisas kæreste. Ja, ja, præcis. Lisa, hendes mor og far, lillebror og kæreste. Ja, de sidder fem rundt om mit bord. Ja. Lisas mor har serveret hakkebøffer, sovset ind i brun sovs og bløde løg. Oh. Det er sjovt at sovse noget ind i sovs. Ja, det er sovset ind i brun sovs. Lisas mor. Hvor er det dejligt, at vi alle kan samle sådan her. Dog vil de ikke gøre noget at fylde den tomme plads ud, vel Lisa? Lisas mor kigger på en tom stol. Mor. Jamen, jeg siger bare. Lisas mor bliver afbrudt. Af hvem? Af Lisa. Far, kan du række mig kødet? Lisa forsøger at henlede opmærksomheden på noget andet. Hvordan står det til hos jer, Martin? Der er travlt i banken, som så vanligt, og ja. Martin smiler til hans kæreste. Og så, ja. Martins kæreste. Sig det bare, Martin. Der står ikke, at det ikke er en mand. Nej, nej. Lisas mor. Hvad er det, Martin? Du kan da ikke bare sidde der og mumle. Det er ikke godt for dine kæbemuskler. Martin overrækker en cigar til faren. Her, far, den skal du have. John. Er det også mig, hva'? Ja. Tak skal du have, sådan en gang. John fanger ikke signalerne. Lisas mor står sådan lidt og grubler. Lisa ruller med øjnene. Åh, Gud, så sig dog noget, John. Jamen tak. Lisa. Far, du skal være bedste far. Tillykke med det begge to. Lisa kigger på Martin og hans kæreste. Martin. Tak, Lisa. Ja, det kommer jo lidt hurtigt, men det går jo nok alt sammen. Lisas mor springer over og ønsker dem begge tillykke og er glad. Lisas far sidder bare og ryger på cigaren og siger ingenting. Lisas mor. Nå, Lisa, så er du vel den næste i rækken. Ellers tak. Jeg ryger ikke. Lisa er ironisk. Det er meget sjovt, meget snappy. Lisas mor overhører
ironien. Men jeg tror, der bliver ment, at hun lader, som om hun ikke hørte det. Ja, ja. Ikke? Med at overhøre. Ja. Så skal jeg være far og mor. Nej, hvor bliver det vidunderligt. Hvor bliver det vidunderligt? Perfekt. Det passer mig udmærket. Ja. Hvad var det, jeg synes, der var underligt? Jeg synes, at den hvorfor her... Hvorfor hedder Lisas far John i manus, men Lisas mor hedder Lisa mor? Hvorfor har hun ikke et navn? Det kommer ikke til at spille John ind senere. Det er derfor. Det, jeg synes, der er sjovt i den her sætning, det er, at Martin, han vil selvfølgelig... Altså, lillebror, ikke? Han vil gerne fortælle, at han skal have et barn. Ja. Men han siger også, at det kommer sådan lidt hurtigt. Ja, det synes jeg også, det var mærkeligt. Jeg synes, det var sådan underligt. Det kommer jo sådan lidt hurtigt. Det er, fordi jeg forestiller mig, at scenen den er her for ligesom at lægge pres på Lisas situation. Selvfølgelig. At nu skal det virkelig til at gå hurtigt med at finde kæresten, så hun kan komme videre med sit liv. Ja. Men så er der alligevel sådan, ligesom sådan underplot om, at Martin han er sådan ret tæt på at skulle kæreste. Ja, præcis. Ja. Også fordi det der med at have en mandekæreste mere sådan en face for ham. Ja, det er det. Han står med en lighter og nogle strikkepinde. Ja. Ja, vi går videre. Interiøraften hos Lisas forældre. Alle sidder inde i stuen til kaffe, og der er kommet mere ro på. Der er en smule pinlig tavshed. Der kommer mere ro på. Ja. Okay. Der er en smule pinlig tavshed. Mor, jeg tænkte, om det ikke er ved at være tid til, at du ikke længere skal komme og gøre rent hos mig. Okay. Ja, ja. Lisa, mor. Jamen, kæreste Lisa, så længe du ikke... Jamen, kæreste Lisa... Så længe du ikke er underordnet forhold, så er det godt at have mig til at støtte op. Ved du, hvad der er sjovt, som jeg gerne lige vil snakke om meget kort lige? Mm-hmm. Det er, at Lisas mor, hun vil rigtig gerne have, at Lisa, hun ligesom får styr på sine ting. Ja. Men samtidig, så en af grundene til, at Lisa ikke kan få styr på sine ting, er, at hendes mor blander sig, altså er en så aktiv del af hendes liv. Og det er meget sjovt, at hun ikke sådan kan se det. Ja, så nu skal du finde dig en mand. Fordi med det samme, at Lisa så vil finde sig en kæreste, så vil moren få mindre og mindre tid, og så vil hun begynde sådan at mere og mere at presse ind. Ja. Men det er også fordi, hun jo netop, altså den her scene, som kommer nu, det er jo det der med, at hun gerne vil gøre rent hjemme ved hende af en eller anden årsag. Og så siger hun til, du kan ikke, så længe at du ikke har en kæreste, kan du ikke. Så hun presser hende, men hun, meget fint. Ja. Meget fransk. Lækkert. Yes, Lisa. Nødvendigheden for at opdele mit undertøj i trusser og BH for sig er altså ikke noget, som behøver at afspejle ordnet forhold. Jeg forestiller mig, at det er sådan lidt mere... Nødvendigheden for at opdele mit undertøj i trusser og BH. Det er sådan, lige det der stykke var skrevet meget ligesom om, at det stod på nogle meget officielle papirer. Ja, præcis. Afspejle ordnet forhold. Det er nu meget godt at hjælpe dig med de daglige pligter. I øvrigt skiftede jeg batterierne i den lommelygte, du havde i undertøjskuffen, men det ville stadig ikke lyse. Lommelygte? Det går op for Lisa, hvad hun har haft fat i, og kigger over på Martin, som smågriner. Hvis det skete hjemme med mig, og så min søster, hun kiggede over på mig, så tror jeg ville gøre sådan her. Altså, så jeg tror bare, jeg ville ignorere situationen. Jeg ville ikke sidde sådan. Fucking idiot, nej. Min søster knipper sig selv. Lisas mor. Ja, der var ingen knap. Sådan noget nymodens pjat. Lisas mor bliver afbrudt. Altså, hvor dum er Lisas mor? Altså. Jeg synes, man skal forestille sig, hvis Lisa, hun er sådan... Altså, lillebroren, han er gammel nok til at skulle have børn og arbejde i en bank. Så han er i hvert fald sådan 28 eller sådan noget. Ja, måske. Så er Lisa måske omkring 30. Så det er derfor, at det er sådan lidt pres, at hun ikke har en kæreste. Ja. Forestiller jeg mig. Ja. Så er hendes mor på alder med mine forældre. Altså, min lillebror er 26, og jeg er 30, og mine forældre er 55. Ja. Det er bare, inden du begynder at pege fingre af Lisas mor, så er der jo også noget seksuel frigørelsesarbejde, der ligger på Johns side. Ja, ja. Jo, men jeg tænker bare det der med, at hun er sådan, at hun kan være... Lad os sige, hun er på alder med vores forældre. Ja. 65. Nej, dine forældre er 65. De er alligevel 10 år ældre end mine forældre. Jamen, det er også fordi, at min søster er 6 år ældre end mig. Ja, det er rigtigt, Min far, han er også kun lige blevet... Han er heller ikke 65. Han er kun lige blevet 60. Nå, jeg har også en søster, der er 6 år ældre end mig. Ja, mine forældre er 60. Nå, okay. Tillykke, far. Tillykke! Og tillykke, mor. Det, jeg mener, det er bare, at... okay, lad os sige, at din mor fandt
en vibrator i din søsters skuffe, så ville din mor ikke tro, at det var en lommelygte. Nej. Altså, hun ville godt vide, hvad det var. Ja. Altså, men jeg giver stadig skylden på John. Hvis min mormor, som lige er blevet 75, fandt sådan en ting, så ville hun godt vide, hvad det var. I hvert fald, at det ikke var en lommelygte. Nej, ja, præcis. Men det kan jo også være, at Lises mor udmærket godt ved, hvad det er, men det er noget, hun bruger aktivt til sit Lisa i forlegenhed. Ja. Den er vi jo selvfølgelig ikke overvejet. Ja, ja, præcis. Det er rigtigt, at det er noget, hun siger det her for at gøre hende ekstra forlegen. Ja. Fordi der, okay, Jeg synes stadig, det er Johns skyld. Ja, fuck ja. Lisa? Ja, tak, mor. Skal vi ikke have noget mere kaffe? Martin, hvordan står det ellers til, Lisa? Det er jo ikke meget, man hører. Det står fint til. Travlt på arbejdet, du ved. Jeg tror, Martin mener, om du ikke snart skal have til at falde til ro og stifte familie. Hold kæft, mand. Det er ikke for at være sådan, men nu har vi fattet det. Vi har forstået, at moren er... Den 8. scene i streg, vi er på side 12. Ja. Det er bare sådan. Mor, alt kan ikke dreje sig om dette. Og desuden har det fint, som tingene er nu. Tak, Lisa. Tak. Martin, siden din prins nu smuttede med hende, den unge model, så virker det som om, du ligesom er gået i stå. Jeg gider ikke tale om Thomas, han var en klovn. Og at han vælger at stikke af med Stine, Trine eller hvad hun hed, så bekræftede han mig jo netop i, at det ikke var mit livs kærlighed. Lisa, nu handler det også om at gå på kompromiser. Man kan ikke tro, at på alt, man kan ikke tro, at alt kan være perfekt. I var jo forlovet. Lisa kigger på sin far, som kigger kort op over den avis, han læser, og kigger på Lisas mor. Jeg fucking elsker, at han læser avis. Nej. Nej. Du vil tage lidt knibe, faren. Nej. Far, nej. Man skal ikke acceptere alt. Man skal ikke acceptere hvad som helst, okay? Siger Lisa. Ja. Forresten så har jeg, det er Lisas mor, forresten så har jeg inviteret Flemming og Bettinas søn over til middag. Han har været alene længe, og de mener, han skal ud og se efter en sød pige. Jamen, tillykke med det. Så aftalte vi at se, om I ikke var noget for hinanden, så han kommer på næste fredag. Det kan da godt huske, du kan da godt huske Jens, kan du ikke? Jens? Er det ikke ham, som havde den kæmpe bøjle i skolen, som altid blev drillet? Så. Nu skal du være åben for nye indtryk, ellers finder du aldrig en sød mand. Så det er hermed en aftale. Jamen, mor, det synes jeg ikke, at... Ikke mere snak med dig. Jeg kan altså ikke lave det om, og hvordan stiller det ikke mig over for Flemming og Bettina? Og hvad med Jens? Tror du, han bliver ked af det måske? Ja, mor. Altså, Lisa virker også en lille smule overfladisk. Ja, meget. Altså sådan, fordi at hun... Seriøst? Ham der havde bøjle i folkeskolen der, for 15 år siden. Ja, som om du var fucking hot content. Præcis. Lisa, du har ingen i dit liv. Nej. Tag dig sammen. Ja. Hvorfor finder hun ikke sammen med Claudia? Interiør aften, Lisas lejlighed. Lisa kommer hjem og smækker døren efter sig. Smider sig på sengen med et suk. Kigger på den modsatte side af sengen og ser den tomme plads. Der ligger en bamse med en påhængs. Dildo. Nej, det står der ikke. Janik. Nej, det der ikke. Der ligger, jeg ved heller ikke, om det hedder en pongsdildo. Der ligger en bamse, som hun tager og smider på gulvet. Interiørdag, Lisas arbejde. Lisa sidder over for Claudia på arbejdet. Claudia, sig mig lige en gang, kan det virkelig være så svært? Hvad mener du? Det er bare Esben. Vi taler om at flytte sammen, men sådan som han allerede roder i min lejlighed, så de venner, som han slipper med sig nogle gange, det hele handler om PlayStation og bajer. Måske trænger du til luftforandring. Claudia kigger ud af kontorvinduet. Hvis jeg åbner op her, bliver der sindssygt gennemtræk. Det var nu ikke det, jeg mente. Nå, luftforandring på den måde. Ja. Claudia er stupido. Ja. Det var nu ikke det, jeg mente. Nu står der Lisa, mor. Men jeg tror, det var Lisa. Ja, okay. Det var nu, okay, og det var nu ikke det, jeg mente. Ej, se hvem, der kommer der. Karina, som er deres fælles veninde, kommer ind på kontoret. Karina. Hej, Tessa. Vil lige kigge til min bedste veninder. Hej, skatter. Hvor hyggeligt. Ja, jeg har møde her i nærheden, og så vil jeg lige kigge ind og høre, om jeg skal tage en kaffe senere. Grøndal kalder på Lisa fra mødelokalet. Lisa! Det kan vi godt. Jeg skal lige ind og ristes. Se senere. Jeg skal lige ind og ristes. Nå, så kommer det der møde, som vi ikke troede blev til noget. Okay. Lisa forlader pigerne, som står i baggrunden og snakker. Ja, den er god, den næste sætning her. Interiørdag mødelokale. Lisa sætter dig ved et mødebord, og Grøndal sidder overfor.
Det er sådan, det er 4D-film nu. Ja. Bliver man lige så sætter dig i et møde, hvor... Der skulle nok have stået sej. Ja. Grøndal sidder overfor. Nå, ja. Hvordan synes du selv, det går? Eftersom vi fik omstrukturering på plads før tid, og sagen mod Mortensen og Dahl gik til vores fordel, så synes jeg vel, det går meget godt. Ja, jo. Nu kan jeg til tider være lidt kontant og løsningsorienteret. Det må jeg sige, at jeg også bemærker, at du kan være. En god blanding af empati og det at være resultatorienteret, mener jeg, er vigtigt at have med i bagagen. Ja, jeg har det på helt samme måde. Empati og forståelse for den enkelte medarbejder, og sammen løfter vi i flok. Helt sikkert. Ja. Jeg vil gerne få frem dig, Lisa. Du skal lede den franske afdeling i Paris. Paris? Paris som i Frankrig? Der er ikke mange, som får sådan en chance. Og jeg kan ikke se andre end dig i den stilling. Men, ja, hvad med her? Lisa, det vil være for en periode af 1 til 2 år. Så kan du komme tilbage. Men jeg vil gerne have, at du får vendt skuden, ligesom du var med til her. Jamen, jeg ved ikke, hvad jeg skal sige. Godt, så er det en aftale. Jeg forventer, at alt falder på plads, og vi kan overflytte dig allerede om cirka 3 til 6 måneder. Vi stiller naturligvis en lejlighed til rådighed for dig. Lisa sidder og er mundlam. Al den MDMA. Jeg synes, det er sjovt, at Grøndal, han er sådan... han er et helt andet menneske, når han er alene. Ja. Når han går ud og er mellem folk, så har han bare været den fedeste idiot. Ja, ja. Og hader alle, men det samme, de kom i det der rum, så er han bare sådan, om du er faktisk ret sej, ja. Jeg kan godt lide, du arbejder godt, og vi minder meget om hinanden, og du skal totalt meget have den her fremst. Ja, du skal lede den franske afdeling i Paris. Kan vi begynde at snævre ind, hvad de laver nu? Du og ja, dig. Ja, fordi præcis. Hvis de har, altså det er jo ikke nok ikke et advokatfirma, hvilket jeg er en kort ja, det periode, troede jeg også. Det var. Ja, ja. Hvis de har en afdeling i Paris, det vil man typisk ikke have som et advokatfirma, vil man det? Nej, ikke i Paris. Måske i Bruxelles. Ja. Men ikke i Paris. Nej. Jeg tror, de laver... Men det er også fordi, der står, efter som vi fik omstruktureringen på plads før tid, og sagen mod Mortensen og Dahl gik til vores fordel. Så de har været indblandet i en eller anden sag med et andet firma. Ja, hvad laver Mortensen og Dahl? Det ved jeg ikke. Måske tømmer. Jeg ved ikke, hvad så. Ja, det kan være mange ting. Jeg tænker sådan, måske office supplies. Ja, ja, at de sælger office supplies. At det er ligesom The Office. Ja. Ja, det er bare, det er ungeligt, fordi de har haft en sag mod Mortensen og Dahl, ja, som er gået til deres fordel. Så de har jo været indblandet i en eller anden form for retssag. Ja, men det, ja, det var måske derfor, jeg tænkte, at de måske var advokater. Ja, præcis. Men, det er nemlig også det, jeg tror, der bliver alluderet til. Deres fordel, så har der vel været nogle andre advokater, der har sørget for, at sagen går til deres fordel. Ja, præcis. Det er nemlig også det, jeg forestiller mig. Ja. Fordi ellers så ville de jo have sagt, at vi vandt jo over. Ja. Ja, ja, hvis man vandt sagen, ja, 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 en retssag. Vi vandt sagen. Ja, ja, præcis. Ja. Jamen, det kan være, at man finder ud af det. Ja. Ja. Men jeg synes, det er sejt, at Grøndal, han er sådan, han er jo chef for den her afdeling. Men han sender Lisa til Paris, fordi at hun skal vende skuden dernede. Ja. Fordi den afdeling, som han selv er chef for, den har kørt af helvede til. Ja, ja, altså hvis man går ud fra, hvis man går ud fra, at det er ham, der er chef for den franske afdeling. Nej, nej, men jeg mener, at han har været chef for den afdeling, der er i Danmark. Og nå, så siger han til Lisa, at du har også fået vendt skuden her. Nå, jeg på den måde. Nå, ja, ja. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Ja, det siger jeg ret tak. Interiør-café-dag. Interiør-dag-café. Lisa, Claudia og Karina sidder på caféen og snakker sammen. Det er bare så sejt, Lisa. Tillykke med din forfremmelse. Har du tænkt dig at gøre det? Jeg tror ikke rigtigt, jeg har et valg, hvis jeg kender Grøndal ret. Men omvendt, det kan få mig til at starte på en frisk, og jeg har jo ingen forpligtelser her. Så kommer min mor nok heller ikke uventet forbi. Paris. Romantikkens by. Jeg kommer helt sikkert og besøger dig, skatter. Så kan jeg næsten fornemme... Jeg kan overhovedet ikke huske, Karina. Nej. Så kan jeg næsten fornemme, at der er lidt lavvand i kærligheden, siden du ikke tøver med at tage afsted. Var god, Karina. Den var der, ja. Det er ikke det store udskejelse, der er på det område. Du er fri og helt din egen. Du må da møde en masse mænd. Hvordan går det med den datingprofil, jeg hjælper dig med? Åh, det er så anstrengende. Det er en anstrengende sådan... Ja. Skal jeg lige hjælpe dig med en dating? Ja, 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 præcis. Arh. Jeg troede, du læste replikken, fordi den næste replik, det er anstrengende. Nå, nej, det har jeg ikke set. Det er anstrengende hele tiden at skulle sætte sig ind i et andet menneskes liv og fortælle den samme smør gang på gang. Føler nogle gange, man sidder og bliver udspurgt, eller er til en eller anden form for jobsamtale. Hør her, du skal møde den rigtige, og ikke gemme dig bag en skærm. Du skal møde dem rigtigt, og ikke gemme dig bag en skærm. De fleste får en tilfredsstillelse ved at være nogle tyre på computeren, men når det så kommer til stykket, så er de ikke til en skid.
Hvad med de to, der sidder derovre? Den er virkelig svær at køre langt til, den stemme. Ja, ja, ja. De kigger alle på to mænd, som sidder oppe i baren. Ja, de er fine, men helt ærligt, man går ikke bare op og spørger om deres nummer. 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 Må jeg godt lige få dit nummer? Må jeg godt lige få dit nummer? Hvorfor ikke? Det var da sådan, jeg mødte Jesper. Kom nu, gør det. Nej, det gør jeg altså ikke. Det vil jeg altså give klar, det er ret. Du må gøre noget, ellers så ender det med, at du tør helt ud for neden. Du er da ikke en kylling. Gok, gok, gok. Gok, gok, gok. Hvor er I altså latterlige? Lisa sukker og tager sig sammen og rejser sig. Hun tager en tår af sin chokolade med flødeskum og går derover. Hej. Lisa kigger på de to mænd, manden i baren. Hej. Manden kigger på hendes flødeskumsoverskæg. Sad lige fra chokoladen. Hvad? Fra chokoladen. Fra chokoladen, ja. Ja. Det er ikke bare noget, hun har. Ah, nej, nej, nej. Det er en, hun har hentet over i sin varme chokolade. Sad lige og tænkte på... Lisa bliver afbrudt. Du har noget flødeskum siddende. Hvad? Nå, okay, tak. Lisa går fra mændene og ud på toilettet og kigger sig i spejlet og grimmer sig. Der klippes over til, at man ser de to mænd forlade caféen, og lige efter kommer Lisa ud fra toilettet og støder på Kasper. En person med navn. Ja, fedt. Jamen, ja, han er vedvarende. Kasper. Undskyld. Lisa kigger lidt fortumlet på Kasper. Ja, du har noget toiletpapir siddende på din sko. Her, lad mig. Kasper træder på papiret, og Lisa flytter sig, så det falder af. Tak. Lisa går grimmende ned til bordet ved Claudia og Carina. Carina. Det gik da super fint. Claudia og Carina griner. Lisa er lidt fraværende og kigger efter Kasper, som sender hende et blik. Interiøraften, Lisas lejlighed. Lisa sidder derhjemme og ser fjernsyn. Lisas mor låser sig ind i lejligheden og kommer lidt brasende med et par indkøbsposer. Lisa mor. Hej, Lisa pigen. Ja, jeg har lige handlet lidt ind for dig, så du får noget nærende mad. Lisas mor går ud i køkkenet. Hej, mor. Lisa får øje på sin vibrator på sofabordet og skynder sig at smide den bag en sofapude. Lisas mor kommer ind i stuen. Det havde hun jo ikke behøvet, fordi hun tror jo, det er en lommelygte. Lisas mor kommer ind i stuen og sætter sig i sofaen og op ad den pude, hvor vibratoren ligger gemt. Lisas mor. Nu husker du på fredag. Du kan tro, vi glæder os. Du tog den lige sådan next. Du tog lige sådan et skridt op der. Med sådan en helt truende. Undskyld. Lisa. Du kan tro, vi glæder os. Lisa har det lidt anstrengt med den vibrator. Jo da. Nu skal du ikke forvente det helt store, mor. Jeg er sikker på, at han er en sød mand. Det skal nok blive hyggeligt. Mor, går du ikke ud og sætte vand over til en kop te? Det var da en hyggelig ting, skat. Jo, det gør jeg da. Lisas mor rejser sig og går ud i køkkenet. Lisa skynder sig at fjerne vibratoren og gemmer den op i sig. Og gemmer den i en plante. Lisa kigger ind i stuen igen. Måske du skulle tage den der lårkorte nederdel på, siger Lisas mor. Mor, jeg skal nok selv klare det, tak. Interiørdag, Lisas arbejde. Nu går vi videre til en ny scene. Hvorfor har hun en vibrator liggende på stuebordet? Fordi hun lige har haft den høvlet op i sig selv. Jamen stadigvæk. Er det ikke sådan lidt? Jo. Det ved jeg ikke. Men men altså, det skaber noget humor i en ellers lidt kedelig scene. Ja. Interiørdag, Lisas arbejde. Claudia står og forklarer sig over for chefen, som ikke er så tilfreds med hendes arbejde. Claudia. Jeg mangler lige de sidste tal, og forventer at have dem senere. Du kan få første del allerede nu. Skal jeg begynde at dele din løn op, og så resten senere? Hvornår kan jeg forvente den fulde aflevering? Jamen, ikke senere end klokken 15. Hvis nu din hund, Mimi... Grøndal bliver afbrudt. Pipi. Hvis nu din hund lå her med hjertestop, vil du så også acceptere at hjælpe den først kom senere? Jamen, Claudia taber sine papirer. Lisa bryder ind i samtalen. Jeg skal nok hjælpe Claudia med at få de sidste ting på plads, så du har det om 30 minutter. Grøndal siger ingenting og går stille videre med sin kaffekop. Claudia. Han hylder mig altid ud af den. Forstår ikke, hvorfor han skal være sådan. Mænd og magt. Ikke en god kombination. Altså, kan vi godt blive enige om... Kan vi godt blive enige om, at Claudia er fucking elendig til sit arbejde? Ja, det er hun jo tydeligvis. Ja, hun afleverer ikke noget som helst.
hvor man ved ikke engang, hvad det er. Nej. Altså, så det er også det der. Grøndal er jo ikke en idiot. Nej, det er det. Altså, lige, det er også det der. Lisa, hun er også en, der overtager situationen hele tiden fra Claudia, fordi hun er jo egentlig real nok. Og så siger hun sådan, jeg mangler stadigvæk at få de sidste tal, hvad det så end er for nogle tal. Men hun har ikke fået de tal endnu, så derfor så kan hun ikke lave den her rapport. Ja. Og den regner hun først med, at hun får dem senere. Og så alligevel så er Lisa sådan, jeg går lige ind og hjælper. Ja, ja. Altså sådan, der er jo deadline, som ikke kan. Altså. Mænd og magt. Ja, ja. Ja. Den er god. Eksteriør der i gaden. Lisa og Claudia går med deres cykler hjem fra arbejdet. Claudia, jeg er altså super glad for, at du vil hjælpe mig i dag. Jeg ved ikke, hvad jeg skulle have gjort uden med det hele alene. Vi må hjælpe hinanden. Kommer du ikke med hjem til mig? Så kan vi snuppe noget takeaway på vejen. Vil eller skjern, men jeg har lovet min mor at komme hjem til mad hos dem. Hun har hooket mig op med en date. Lækkert. Claudia griner. Ja, super fedt at sidde hos sine forældre med en fremmed mand. Hvad kan gå galt? Nu må du jo se, hvad der sker. Det kan jo ligesom kun gå fremad oven på de katastrofale dates, du har været på. Jeg overvejer at skulle blive læbe. Vi ses, se. Claudia giver hende knus og stiger på sin cykel og kører. Claudia vil ikke ud af det kram. Nej. Claudia smutter en finger op. Smutter en finger op. Det står ikke. Interiøraften hos Lisas forældre. Lisa kommer til middag hos hendes forældre. Der sidder hendes mor, far og Jens, som er hendes date. Der bliver ikke sagt meget, og det er meget akavet. Jens er den kedelige bogholder, som der ikke er noget spræl i. Lisas mor. Det var altså virkelig hyggeligt, at I begge havde lyst til at mødes. Det er også længe siden, at Lisa har haft mandlig selskab. Mor. Hvad må sige, du dufter godt, Jens? Er det et specielt kolonje? Jeg elsker, at hun, hvis hun kalder det for kolonje. Det er artistic freedom, du tager, men jeg synes, det er godt. Ja. Det er fordi, hun ved ikke, hvad en vibrator er, så tænker jeg, hun er lidt kan fransk. Ja, kolokni. Jens. Nej, den er vist helt normal. Lisas mor. Jeg synes i hvert fald, den er god. Synes du ikke, Lisa? Hun er blevet meget intens i morgen. Jeg synes i hvert fald, den er god. Ja, det vil jeg så undskylde. Det startede med, at jeg bare tænkte på mig en ryger, og så havde jeg lidt sådan en mørk stemme, men nu er hun blevet sådan virkelig under til intens. Lisa lader som ingenting, men flover sig over sin mor og den pinlige situation, hun har bragt hende i. Jens. Din mor siger, at du arbejder hos Vildsø og Partner. Vildsø og Partner? Vildsø. Hvad fanden Vildsø er det? Vildsø og Partner! Ja, Lisa. Ja, det gør jeg. Nu skal du ikke tage dig af alt, som min mor siger. Så ligesom om, er det ikke, din mor siger, at du arbejder der, er det rigtigt? Ja, ja, det er rigtigt, men generelt, så skal du ikke tro på noget, som jeg siger. Det kunne lige så godt have været løgn, at jeg arbejder hos Vildsø og Partner. En underlig situation at pointere det i. Ja. Lisas mor, du skal... Du skal da næsten lige se det. Jeg kommer nu. Du skal da næsten lige se dit billede. Du skal da næsten lige se dit billede, jeg fandt frem forledet. Så kan du også se, hvordan det er Lisa. Undskyld. Så kan du også se, hvordan Lisa så ud som ung. Lisas mor overrækker et fotoalbum til Jens. Lisa... Mor, jeg står nøgen der. Nå ja, du er jo et barn. Du er jo et barn på det billede. Jeg er sikker på, at Jens har set en tissekot før. Lisa. Mor, stop. Lisa tager albumet ud af hænderne på Jens og smider det ned på gulvet. Okay. Interiør. Det er også, altså Lisa, hun har det akavet over nogle ting, som ikke er så nødvendigt at have det akavet over. Ja, præcis. Ja, hun jeg kan godt se, det er en lille smule, men det er jo det der med sådan... Ja, altså, men det er, også under, altså, det er jo underligt at vise fotoalbum på den måde. Ja, ja. Til en, på en date, men altså... Ja. Jeg forstår det hele taget ikke. Altså, var det ikke meningen, at... Nej, det var det måske engang, men jeg troede, at det var fordi, de havde inviteret Flemming og Bettina over at spise. Nej. Og så de har kun inviteret Jens over. Hvorfor er de kun... Hvorfor er de så ikke... Fordi hun skulle på date, men Jens han mangler at se nogle damer. Ja, ja, men... Han har sagt til hans forældre, oha, for satan, dry run, bitches. Jeg er helt tør. Jeg har ikke knaldet i... Det ved jeg ikke.
Men det er unødvendigt. Altså, de kunne godt bare, hey, ham der Jens, kunne du ikke, han kunne godt tænke sig at komme på en date. Ja, hvorfor tager de ikke ud og spiser? Ja, ja, hvorfor er det sådan, hvis jeg er her hjem, og så er jeg her også lige til at styre det. Ja, ja, præcis, jeg får det ødelagt. Ja. Så tror jeg skal gøre rent hjem med dig for evigt. Så det kun er mor og Lisa, mor og Lisa, mor og Lisa. Interiør aften hos Lisas forældre. De sidder fortsat omkring middagsbordet og er nået til desserten. Lisa tager nummer 2 stykke kage. Lisas mor. Så Lisa, et lille stykke. Du ved, at det sætter sig. Jens. Det går nok. Jeg tager også et stykke mere, Lisa. Kigger på Lisas mor. Det er godt nok en lækker kage. Har du selv bagt? Har du selv bagt den? Har du selv bagt den? Der mangler måske lige mellemrum. Ja, har du selv bagt den? Nå, den er selv bagt. Den er selv bagt. Nå, Jens, hvor er du sød. Synes du ikke, at den er sød, Lisa? Mor, henter du ikke noget mælk til kaffen? Eksteriør aften gade. Jens og Lisa følges ned ad en gade og snakker sammen. Lisa. Du må altså undskylde min mors opførsel. Hun kan godt være lidt for fjamsket. Det er okay. Jeg er nu sikker på, at hun blot ved dig det bedste. Det er ikke fordi, jeg er bevidst og lukket, men jeg er ikke god til sådan en smedekampagne. Skal jeg være helt ærlig, så gjorde jeg det også blot for mine forældres skyld. Du virker dog som en virkelig sød kvinde og vil gerne lære dig at kende, hvor det ikke indbefatter mad hos ens forældre. Lisa smiler, kigger på Jens og kysser ham. Wow, hold da op. Okay. Hun er bare sådan, jamen jeg synes faktisk også, det var lidt pinligt. Ja. Altså, jeg er ikke så god til sådan noget. Nej. Nej. Wow. Interiørdag, Lisas lejlighed. Hvad hedder det? Ja, jeg siger lige noget. Det er bare sådan, det er lidt sådan en, når man skriver noget, ja. at det der med, at det tit virker meget skrevet. Ja. Når det bliver sagt. Ja. Altså, du virker dog som en virkelig sød kvinde. Ja, det er præcis. Sådan en, det underlige. Ja, altså, det vil man aldrig sige. Nej. Du virker som en virkelig sød kvinde. Ja. Man vil bare sige, du virker sød. Eller? Men det er også hele den her situation, den bliver heller ikke rigtig bygget op på nogen måde. At det er sådan, at han siger, nej, men jeg synes også, det var lidt underligt. Så siger sådan, ja, det synes jeg faktisk også. Det er også og så, det og så er de bare sådan, ved. Altså, ja. Sådan, det giver ikke nogen mening. Også ja, det, bare altså, udtrykket, så gjorde jeg det blot for min forældres skyld. Det siger man heller ikke. Nej, det er ikke noget, man siger. Nej. Det er sådan, nej. Jeg gjorde det for mine forældres skyld. Ja, nej, præcis. Jeg gjorde det blot. For mine forældres skyld! Men du virker som en sød kvinde. Hvor det ikke indbefatter mad hos ens forældre. Hvor det ikke indbefatter mad. Det kunne jeg godt sige, men jeg er også en ligestalstype. Ja. Interiørdag, Lisas lejlighed. Det er morgen, og Lisa vågner i sin seng, vender sig om og ser Jens ligge i den anden side. Yes! Sovsende. Han tager sig til hovedet og fortryder. Jens, hun tager sig til hovedet og fortryder. Jens vågner lige så stille, og Lisa går i panik. Lisa. Skynd dig op, det brænder! Hvad? Jeg skynd dig ud! Lisa samler hans tøj sammen og får han smidt ud af lejligheden. Det er en skudsikker plan. Ja. Det brænder! Red dig selv! Skynd dig ud, låser døren. Men hvorfor fortryder hun? Det var bare ikke hende, der kyssede ham. Jo. Men det er, fordi han er en kedelig bogholdertype, Jan. Han er ikke. Ja, præcis. Jeg synes, at Lisa, hun er en sygt irriterende karakter lige nu. Ja, det er hun også. Fordi hun er bare sådan, har han ikke haft bøjle engang? Ad. Og nu er han sådan en kedelig fyr. Ad. Ja. Jeg knæber ham lige. Det brænder! Ja. Interiørdag, bageren. Lisa står og venter på, at det bliver hendes tur. Foran også hendes generelt. Ikke kun med bageren, men i livet. Ja, præcis. Det er nemlig hendes tur lige om lidt. Foran hende står Kasper. Han bliver ekspederet, og det går op for hende, hvem han er. Han får ikke øje på hende og forlader bageren. Ekspedienten. Hvad skulle det være? Lisa hører det ikke og står og kigger gennem vinduet efter Kasper. Kan I hjælpe med noget? Lisa bemærker ikke ekspedienten og er lidt i sin egen verden. Derefter går hun ud fra bageren. Eksteriør uden for bageren. Lisa kommer ud fra bageren og kigger i den retning, som Kasper gik. Hendes telefon ringer. Lisa tager telefonen. Hallo? Lisa er lidt distræt. Jens, hvem? Nå, hej Jens. Ja, det er ikke så godt lige nu. Vi tales ved, hej. Lisa lægger på. Interiørdag, Lisas arbejde. Claudia sidder over for Lisa. Claudia. Nå, fortæl. Lisa. Jamen, det var fordi, at Lisa er stenet over den der bagersituation. Hvorfor det er, hun sådan ignorerer den der ekspedient fuldstændig? Det er fordi, hun kigger efter Kasper. Som er the hot guy i den her historie. Ja, og så går hun ud efter bæren, og så møder hun ham ikke. Jamen, hun glemmer, at hun skal have noget. Oh, okay. Og så går hun bare. Hvad? Nå, det... I gjorde det. Jeg kan se det på dig. Arh,
Hej, det var sgu dumt altså. Jeg ved ikke, hvad jeg tænkte på. Han er på ingen måde min type. Hold nu op. Det ender jo med, at du vokser sammen, hvis du bliver ved med at være så snærpet. Det gør ikke noget at have det lidt sjovt en gang imellem. Måske med en pige. Jeg skulle bare ikke have gjort det. Det var bare lige et øjeblik svaghed, som kom op i mig. Det klæder dig med lidt røde kinder. Så værre er det vel ikke? Birgitte kommer hen til Claudia. Hvad nu, Birgitte? Siger Claudia. Birgitte, var det Mickey Mouse? Ja. Okay. Ja, tænkte om jeg skulle samle din sag sammen med min, og så aflevere den til Grøndal. Claudia. Ja, nu er det jo ikke alle, som bruger sine aftener og weekender på at fedte for chefen, vel? Godt ord igen. Jeg ville jo bare hjælpe. Ja, undskyld. Jeg var lige lidt ved siden af mig selv. Hør her. Lad mig samle vores ting, og så skal jeg nok aflevere det hele til Grøndal. Men det tror jeg ikke. Birgitte bliver afbrudt. Claudia tager hendes papir ud af hendes hænder. Sluder, du gør så meget godt for os alle sammen, så det skal du ikke tænke på. Så er det en aftale. Nå, men tilbage til arbejdet. Vi har travlt. Vi ses. Birgitte går og er lidt betrykket ved at aflevere hendes sag til Claudia. Hvad gik det nu ud på? Hvad mener du? Jeg vil da bare hjælpe, nu hvor hun altid får mig til at fremstille som en perfekt medarbejder. Griner. Claudia spiller med vilje et glas vand ud på mappen. Pæs. Pæs. Hvor hun får mig til, at der skulle have stået fremstå. Ja. Fremstille. Ja. Jamen det er fordi, hun er jo sur på Birgitte, ikke? Jo, men det er bare udtryk, altså nu hvor hun altid får mig til at fremstille det som en perfekt medarbejder. Ja, præcis, ja. Men det jeg troede, der sådan var ideen her, ja. Det var, at Birgitte tog Claudias ting, ja. Gik ind og afleverede det, som om Birgitte havde lavet alt arbejdet. Ja, præcis. Men det Claudia så gør, det er, ja. At hun tager Birgittes arbejde, ja, hvilket præcis. Er ret vigtigt, ja. Og så kunne hun jo aflevere det alt som sit, ja. I stedet så hælder hun vand ud over. Ja, hun er totalt idiot. Ja, hun er altså sådan worst medarbejder ever. Ja. Hun må hænge på sådan et billede, ja, i hallen. Worst worker. Dårligst til hos vildsøger og partner. Ja. Dårligst til at lave det, vi laver. Interviewet er også underligt, fordi Claudia, hun er jo pik. Altså, hun er virkelig dum. Ja. Altså sådan, fordi hun er sådan, hun kan ikke engang se, hvad det er, Birgitte, hun er i gang i. Nej, overhovedet ikke. Fordi hvis hun kunne det, så har hun tænkt, nu tager jeg lige det her. Ja, nu gør jeg det der. Hun, ja. Sådan, hun kan ikke engang se det, hun gør. Så derfor så tager hun bare, nej, skal jeg ikke bare lige få dine papirer? Ja. Hun tror, at Birgitte tager papirer, og så går ud og smider den i skraldespanden. Ja, præcis. Ej, hun er dum. Ja. Claudia, hun er perfekt. Interiørdag i Lisas lejlighed. Lisa kommer hjem og opdager, at hendes mor er i lejligheden og gør rent. Hej, Lisa, pigen. Har du haft en god dag på jobbet? Hej, mor. Ja, det har skal været fint, men mor, skal vi ikke aftale, at du ikke bare låser dig ind? Der var så snavset, så jeg vil lige komme forbi og give en hånd med. Hør her, mor. Jeg kan altså godt selv klare at gøre rent i min lejlighed. Så stor er den jo heller ikke. Du ved aldrig, hvornår der kommer uventede gæster, og så er det godt, der er rent. Glem heller allergien. Allergien? Ja, støv og snavs. Det kan give en frygtelig allergi. Føj, siger jeg bare. Whatever. Lisa sætter sig ind i sofaen i stuen. Lisas mor kommer ind i stuen, hvor hun holder et brugt kondom i hånden. Lisa bliver flov og ved ikke, hvad hun skal gøre af sig selv. Mor, nu tror jeg, det er bedst, du går. Lisa flår kondomet og hånden på moren. Og drikker indholdt. Mor. Sådan. Lisas mor. Jamen, søde ven. Du skal hjem nu, mor. Lisa får møflet moren ud til døren og sendt hende hjem. Lisa åbner sin computer og kigger igen på datingsite. Man giver næsten lige så hurtigt op, som hun startede, og smækker skærmen i. Hun rejser sig og tager sin taske og smutter ud af døren. Ja. Nu har vi læst halvdelen. Ja. Nu er vi halvvejs. Vi er halvvejs nu. Det er der, man normalt vil have et midtpunkt, hvor der sker noget, som man ikke havde forventet. Ja. indtil videre, der er ikke sket noget. Altså sådan setup-wise, altså det der sker, det er, tror jeg, Lisa ender sammen med Kasper. Ja, det kunne man godt forestille sig. Ja. Måske hun ikke tager til Paris. Eller måske de tager til Paris sammen. Who knows? Det kan være, at han bliver head of papers i Paris. Med vildsøger partner. Ja. Exteriør takeaway-restauranten. Bestemt ikke. Takeaway-restauranten, også ja. Nondescript. Lisa kommer ind og tager en menu og kigger i den. Der kommer en mand ind ad døren. Lisa får øje på ham, og de får øjenkontakt et kort øjeblik. Lisa går hen til manden i et forkvaklet forsøg på at få mandlig kontakt. Rør vi mig. Lisa,
Hej, kan du anbefale noget her? Manden i Tego i restauranten. En god karakter til. Hej, jo, se. Nummer 16 er rigtig god, men det er lidt stærkt, så det kommer jo an på, hvad du er til. Jeg er frisk på hvad som helst. Er sådan lidt frisindet. Er du det, jeg sagde? Om Lisa. Frisindet? Ja, jeg er åben for nye indtryk, og er bestemt ikke snærpet, hvad angår mad, du ved. Jo, kender du maden her? Nej, jeg har aldrig været her før, og det var ligesom derfor, at jeg ville tænkte, at jeg ville spørge dig til råds. Mandens kæreste kommer ind i restauranten. Mandens kæreste. Skat, har du bestilt noget? Nej, jeg har ikke lige haft mulighed for det. Både manden og kæresten kigger på Lisa, og det hele bliver lige pludselig endnu mere akavet. I det samme kommer tjeneren frem på disken. Hej, kommer Lisa! Kommer tjeneren. Kommer tjenerens kæreste. Kommer tjenerens kæreste. Så kommer tjenerens kæreste. Kommer pizzaens kæreste. Tjener. Hej, Lisa! Skal du bare have det samme, som du plejer? Lisa grimmer sig. Ja tak, jeg henter det om en time. Undskyld, det er dig der, Lisa. Undskyld. Ja. Ja tak, jeg henter det om en time. Lisa skynder. Det der, Lisa skynder sig over Lisa. Ja, præcis. Eksteriør dag gade. Lisa går lidt for sig selv og kigger på butikker. Må jeg lige sige noget? Ja. Har du lagt mærke til, hvor mange scener, der slutter med, at der er nogen, der sådan... går ud af scenen sådan... Åh nej, det er kaldet igen! Der er også rigtig meget, hvor hun går og kigger på butikker. Ja. Og keder sig. Lisa går lidt for sig selv og kigger på butikker. Hun kommer forbi en brudebutik og kigger ind gennem vinduet og ser to veninder, som prøver kjoler. Hun går efterfølgende videre. Meget sublim måde at fortælle os for 38. gang, hvad det er, Lisa gerne vil have. Ja. Lisas liv, det er, at hun går sådan og sukker efter ting. Ja. Yes, og på den bryllups kjole scene cliffhanger vælger vi så at forlade Lisa for denne omgang. Vi vender så tilbage med anden halvdel af Lisa næste mandag, som lovet. Tusind tak, fordi I lytter med til vores podcast. Og husk, at I kan hjælpe os ved selvfølgelig at dele og skrive anmeldelser på iTunes og alt det her. Eller ved at støtte os på spildafilm.tier.dk, hvor I giver sådan et månedligt beløb. Men altså, i sidste ende så er vi bare super glade for, at I gider at høre det. Det er mega nice. Skriv, hvad I synes. Så bliver vi glade. Tusind tak. Nu vil jeg smutte. Hej.